skal nok være ordentligt. Hvad skal du lave juleaften? Jamen, jeg skal bare være sammen med familien, som jeg plejer. Sammen med min far og far og mine søstre. Min mor og min far. Ikke noget nyt der. Jeg skal være hjemme i Kalundborg, hvor jeg kommer fra. Sammen med mine forældre og min søster. Jeg skal traditionen tro hjem til bedserne med mine to lillebrødre og min mor og far. Jamen, i år skal jeg til far, mor og far med mor og far og lillebror. Er der en speciel juletradition, du skal lave, før det bliver sådan en rigtig jul? Ja, den 24. der er så altid for lige at løbe en tur. Og jeg løber en tur ned til styrkecenteret og giver den god gas der, og så løber jeg hjem igen, og så er jeg klar til julen med god samvittighed. Nej, det er der egentlig ikke. Vi plejer ikke at tage, selvfølgelig tager vi julen seriøst, men den 24. der får den gas, ellers så er det meget stille og roligt. Ja, det er der. Jeg spiser ikke op til klokken 18. Jeg er blevet opdraget med, at man tager i kirke juleaften, så det tror jeg også, jeg skal i år. Det har vi altid gjort. Yes. Okay.